hejse alle sammen. I dag, der spiller mig og Jacob enten på PlayStation. Yes, og vi spiller for Super Awesome, altså det er en server inden for Super Awesome. Og Ja. Ja, den her video, det er lidt om, hvordan der ser ud og sådan noget. Men de skal lige vide, lige før vi startede det her, der var der et drop. Og der vandt jeg så et kit af Plow. Og så bagefter gik Jacob ind og købte det, så... Ja. Så yes. Hej Masli. Okay, kom Jacob, vi går ud og opdager lidt. Hvis de bare kommer op og smadrer os. Hvad laver de der? Holy shit, de er... Jeg tager lige lovlig gear på, det her må man gerne have på. Okay, det her det er C-minen. Og det derhen, det er vagtrummet. Hej Olsen. Skal vi ikke sælge noget brød? Jeg går lige sammen. Jakob, ikke endnu. Vi skal lige vise rundt. Vi har slet ikke prøvet. Nej. Vi har slet... Jo, det har vi. Vi har været her før. Ja, det var droppet. Og så fandt ja, det er, og så er det altså også lang tid siden det der drop har været der. Ja, men der er sket nogle fejl og sådan noget. Nå, det er normale celler. Så der er ikke rigtig... Ja, vi går lige i sikkerhed. Og så går vi ned og sælger brød. Og her er det donater. Og narko og kokain og alt det der. Donatercellerne. Den er Black Market, det kan man også lige om lidt. Vi viser de lidt længere. Ja, vi ved godt, hvor det hele er. Ja, vi var lidt hen og kigge. Jeg ved ikke helt... Jeg kan ikke tage det her, så jeg ved ikke, hvorfor det er der. Jeg var så tæt på at slå ejeren. Hvad? Okay. Nej, han er medregner, så jeg står bare. Donatorminen. Ja, den kan vi mine i. Selvfølgelig kan vi det. Jeg vandt Flow, du købte Flow. Jail her. Yes. Ja, der var jeg inde. Ja, du røg ind. Ja, og så var det, da der var 15 sekunder til drop-party startede, så blev jeg endelig undjælet af ejeren. Hvem? De slår på os, Jacob Blond. Hvorfor er det? Måske skal vi gå lidt væk. Det kan godt være, okay, så der være. Der var en, der fløj over hovedet på os. Okay, vi går lige ned og play. Det er bare anti-cheat. Det fiske, det er anti-cheat. Ja. Lad os gå ned og hjem. Hvis du kommer med. Vagterne, kan I følge med? Ja, det kan de. Okay. Så kan vi lige ned og sælge lidt brød. Ja. Jeg sælger, hvor er den der skilte? 8.000. Jeg fik 7.000. 8.000 for... ja. Jeg sælger lige en masse seeds. Er der ikke et skilt, hvor man kan sælge flere på én gang? Jo, der var et... jeg tror, der var et, hvor man kunne sælge 3. Her, 3... Nej, det må bare spamme den. Okay. Jeg har ikke rigtig... Jo, jeg har også en masse seeds. Jeg dræbte jo en med en hel stack på. 2 stacks på sig. Nå, skal vi ikke gå videre? Det var ikke det, vi ville... Au. Jo, jeg har lige solgt en masse. Jeg har snart allerede 32k. Jeg blev lige bange for ham der. Jeg var lige sådan, nej, det skal ikke dræbe mig. Okay, jeg skal videre. Hvad laver de her? Det er ejeren. Så kan vi også lige vise ejeren her. Ja, det er ejeren. Og en YouTuber. Hej. Nå. Det ser egentlig rimelig hyggeligt ud derinde. Det vil jeg også have. Ja, vi skal måske blive YouTuberen, når den her video bliver set af ejeren. Vi går efter det altså, men ja, det må de selv bestemme. Jeg tænker også at lave en serie herinde. Så det må jeg meget gerne se med på. Og ja, der er lige en Sofia der. Ja, hun står til AFK. Ja, lad være med at slå på fordi inden vi optagede, der slog jeg på hende. Og der skete ikke noget. Hun har stået AFK i lang tid, så man kan bare gå ud og amok på hende. Ja, men det tror jeg ikke lige er så klogt. Der er så mange vagter inde lige nu. Ja, det var der også. Det har der været i lang tid nu. Ja. Farvel, Roar Jensen. Farvel. Det var der i flere timer nu. Nå, sæt. Hvordan er han så hurtigt? Så bliver hun bare slået af vagten. Ja. Fordi at vagten skælder hende ud for at være så kommer ked af det. Der er PvP-kamp lige nu. 3 hinanden. Det gør de ikke, okay. Men ja, vi kommer til at lave en serie herinde.
Så det var bare lige, vi vil bare lige vise jer stedet. Og det er inde på Super Awesome, jeg prøver IP, og så bagefter skriver jeg server, altså så skriver jeg server, så den her server, okay? Så ja, det var bare lige alt, vi vil vise os lige nu. Så vi ses lidt senere. Hallo. Vi ses! Ja, vi ses. Hej.